Vi skal lave nogle dynamiske åndedrætsøvelser, hvor vi arbejder med at skifte vores fokus imellem åndedrættet og kroppen, og forene åndedrættet og kroppen. Start med at finde en god position at stå i, hvor du har mulighed for at bevæge armene lidt ud til siderne og frem efter. Og start så med at lade kroppen falde helt til ro. Du kan lukke øjnene, hvis du synes det er behageligt. Og ellers kan du holde dem lidt åbne, mens du fokuserer på et bestemt punkt foran dig. Få fornemmelsen af dine fødders kontakt med underlaget, din krops tyngde. Og prøv at flytte din opmærksomhed til at mærke benene, din mave, brystkasse, skuldrene og armene, din ryg, nakken, hovedet. Prøv at lægge mærke til, om der er steder i din krop, hvor du står og spænder, uden at lægge mærke til det. Så prøv at opdage det, og prøv at give slip. Så du bare står helt naturligt, afbalanceret ved hjælp af tyngdekraften. Tag et par dybe vejrtrækninger. I får fornemmelsen af, at åndedrættet er til stede, og du kan opdage det, som om du opdager det for første gang. Og følg dine indåndinger og udåndinger. Læg mærke til, hvordan åndedrættet påvirker din krop. Skuldrene, der hæver og sænker sig lidt. Brystkassen, der udvider sig. Mellemgulvet, der bevæger sig. På den næste indånding, du møder, så prøv at forene åndedrættet med dine armes bevægelser. Så når du møder næste indånding, så løft dine arme op til vandret. Og når du er klar til det, så ånder du ud og sænker armene samtidig. Gentag på næste indånding. Trækker vejret ind. Og puster ud. Og sidste gang nu. Prøv at flytte dit fokus. Ret din opmærksomhed mod dine skuldre. Prøv at skabe kontakt til skuldrene ved at du langsomt bevæger dem. Små bevægelser. Små cirkler. Tilbage. Ned. Frem. Og op. Mærk efter, hvordan dit skulderparti har det. Lige her. Lige nu. Det her øjeblik. Og lad så bare skuldrene falde på plads. Armene blive tunge igen. Og vend tilbage til at have din fulde opmærksomhed på dit åndedræt. Find dine indåndinger og udåndinger igen. Næste indånding du møder, så løfter du armene med. Hele vejen op mod loftet. Og sænker armene igen i en udånding.
Nærmest som om du fylder hele overkroppen op med dit åndedræt. Dyb vejrtrækning. Sænker dine arme igen og en udånding. Og sidste gang nu. For opmærksomheden på åndedrættet, så flytter du dit fokus til din nakke. Prøv at lade ansigtet sænke sig. Hagen kommer ned mod brystet. For at du kan mærke, hvordan huden og musklerne og senerne bag i din nakke spændes helt ud. Prøv at føre hovedet over til den ene skulder. Hvor du kan mærke, hvordan halsens muskler og huden omkring den modsatte side strammes ud fra øret helt over til helt ned til skulderen. Før langsomt og roligt hovedet ind mod midten og over mod den modsatte skulder. Og mærk, hvordan du igen skærper din sansning omkring det og mærke den modsatte side. Før hovedet langsomt tilbage og begynder at løfte dit ansigt op mod loftet. Mens du også tager skuldrene med op mod ørerne, lægger baghovedet tilbage og spænder godt til. En bevidst, spændt nakke. Hold den lidt. Mærk, hvordan det mærkes at være spændt om i nakken. Og så prøv langsomt, helt bevidst at give slip. Lad armene sænke sig og skuldrene. Ret hovedet og nakken ud. Og mærk forskellen på at være spændt og afspændt. Ret opmærksomhed igen mod dit åndedræt. Og prøv at se, om du kan indfange indåndinger og udåndinger. Sådan som de mærkes lige nu. Det her øjeblik. Prøv at sanse og mærke. Ikke tænke så meget på åndedrættet, men mere sanse og mærke det. Luftstrømmen. Ind og ud af din krop. Kroppen, der udvider sig på indånding. Og afslappes. Og du ånder ud. Med næste indånding du møder, så før dine arme med ud til siderne. Op i en stor halscirkel. Op mod loftet. Nærmest som om du trækker vejret ud gennem armene og helt ud i hænderne. Og når du er klar til det, så sænker du bare armene. Puster ud samtidig. Helt i din egen naturlige åndedrætsrytme. Uden at prøve at styre eller kontrollere åndedrættet. Bare lad det komme og gå. Helt som det selv bestemmer det. Sidste gang nu. Og nu ud. Du skal nu flytte dit fokus ned til den nederste del af din krop. Lige et øjeblik skifter du lige stilling, så du kommer til at stå i en lidt større bredstående stilling, og dine ben lige aflastes kort, indtil de finder balancen igen. Langsomt begynder du at hælde kroppen lidt mod den ene side, og hvis du kan mærke, at det går an, så tager du lige armen med op, for lige at presse siden en anelse længere ud. Så du kan mærke, hvordan kroppen er strakt fra yderpunkterne i din albue og ned langs armhulen. Du kan mærke dine ribben
hoften, lysken, knæene, helt ned i fødderne. Stille og roligt og langsomt, når du kroppen går op og genfinder balancen. For at lige give mulighed for at gøre det samme over i den anden side. Mærker og fornemmer din krop. Ned langs siden. Og retter ryggraden op igen. Skifter din opmærksomhed til åndedrættet. Indåndinger og udåndinger. Samle dine hænder foran dig. Og find en indånding. Og samtidig med næste indånding, så fører armene lige op, frem foran dig samlet. Dyb vejrtrækning. Og når armene peger op mod loftet, og du er klar til udåndingen, så pust ud, mens du breder armene ud i en stor halvcirkel. Lad hænderne mødes igen foran dig. Næste gang kan du gøre det den modsatte vej. Som om du fylder åndedrættet helt ud ned omkring dit mellemgulv. Dine hofter. Helt ned til lårene. Helt op til sædeknuderne. Trækker vejret ind. Fører armene op. Puster ud. Sidste gang nu. Du fortsætter med at bringe fuld vågen fokus til den nederste del af din krop, dine ben. Så tag en beslutning om at flytte tyngden, din kropstyngde, ved lige at træde over på det ene ben, så al vægt kommer over på det ene ben, og det andet bare støtter. Skub hoften lidt frem, og stræk dit knæ, stræk din ankel, stræk din vrist, stræk dine tær. Mærk, hvordan hele forsiden er spændt op på benet. Og prøv så, om du kan nå ud og mærke en mere rummelig fornemmelse gennem åndedrættet ved at trække vejret ned gennem benet. Helt ned i de områder, du kan mærke, som måske føles mest intenst. Ned i ledene. Knæled. Ankelled. Tålhed. Langsomt og roligt giver du slip og trækker din fod anelse indad mod kroppen. Sætter hælen i. Skubber enden lidt tilbage og lad din tyngde komme lidt ud over benet. Lige indtil du kan mærke, at nu spænder det om på bagsiden af benet. Der er en masse muskelgrupper der. Tag kontakt med dem ved hjælp af dit åndedræt. Træk vejret ned gennem benet. Ud og giv musklerne ilt ved hjælp af dit åndedræt. Og langsomt retter du kroppen op. Kommer ind i en afbalanceret stilling. Føler igen, hvordan du står sikkert, afbalanceret, inden du lige helt bevidst flytter tyngden over på det ben, du lige har strakt. Skubber det andet ben lidt fremad og strækker i det. Mærker hele forsiden af benet. Alle led. Skinnebenet. Dine yderste tæer. Prøv at trække vejret ud igennem, ned igennem kroppen og ud i benet. Og langsomt trækker du lige benet til dig.
Indtil du lige kan sætte hælen i og lade kroppen fælde lidt forover, og enden kan du skubbe bagud, så du igen kan mærke, hvordan alle de muskelgrupper, der sidder bag på benet her, bliver trukket godt langt ud. Dynamisk lang bevægelse. I mærke alle elastikkerne, der sidder bag på benet her. Så træk vejret et par gange hele vejen ud igennem benet. Og der langsomt over kroppen op. Finder ind i en god, bredstående stilling. God afstand mellem fødderne. I lægger mærke til igen, om der skulle være steder i kroppen, du lige har spændt op. Helt ubevidst. Jeg slipper i kæben. Sænker skuldrene. Finder ind til åndedrættet. Når du har genopdaget din egen naturlige rytme med åndedrættet, så begynder du langsomt at bøje overkroppen lidt fremad, skubber inden tilbage. Lad dine arme komme helt naturligt ned mod gulvet. Sørg for, at du har kontakt til åndedrættet. På næste indånding, så trækker du hele overkroppen med op. Armene peger op mod loftet i en dyb vejrtrækning, hvor du nærmest sådan får iltet hele kroppen på en gang. Og når du er klar til det, så fælder du overkroppen tilbage ned mod gulvet i en udånding. Tømmer kroppen for luft. Trækker armene med op igen. Ilter hele din krop. Trækker armene med op i en dyb vejrtrækning. Puster ud, mens du fælder sammen. Og sidste gang nu. Kroppen op, langsomt og roligt, rygvirvel for rygvirvel. Finder tilbage til den udgangsstilling, du startede i. Lad opmærksomheden løbe fra føddernes kontakt med gulvet op igennem kroppen. Lige med den der sidste undersøgelse af din kropslige tilstand. Måske med fornemmelsen af lidt mere ro, lidt mere harmoni, lidt mere balance, som du kan vælge at bringe med dig videre til resten af din dag. Tak fordi du fulgte med i dynamiske åndedrætsøvelser.